Hej og velkommen til den her video. I dag der har vi lagt 2.000 kroner ind på Betano. Og jeg ved godt, at jeg ikke har oplevet det i lang tid. Men her kommer det som lovet. 200. Ja, og Martino han er i fitness lige nu. Ja, Ja, sagde han i hvert fald. han er sgu da hjemme. Nej, hvad er det? Jeg skulle op og træne i sådan 2 timer. Nej, altså jeg mødte ikke ham. Jeg mødte ikke ham der noget der. Jeg ved ikke helt. Han skrev, at hvis jeg kom op og tage en til session med ham og Aston. Han blev stor. Hvem er dem? Martin. Nej, det ved jeg ikke helt. Jeg er ikke, altså, det burde du da selv vide. Jeg har sgu ikke trænet. Det er da ikke længe siden, vi var sammen med. Er det vel? Nej. Okay, er det festen lige her? Der er også kun 2 væk, mand. Festen. Du tager ikke med i filmen, mand. Det er blåbogstur. Nå. Det skal da få en fedt. Ja, hvor har I dig et sommerhus? Ja, vi skal til Falster. Falster? Ved du hvad det er? Ja, selvfølgelig ved jeg, hvad Falster er. Var der en Falster? Er det ikke det? Ja. Er det ikke sådan, at der er en Falster? Jo, det skal da fuck. Der er alle de kriminelle. Ja, hvor meget har I givet for sommerhuset? 10.000 kroner. 10.000, så der var 500 kom eller sådan noget der. Ja. Okay. Det er fair nok der. Det er overhovedet ikke fair nok. Det er ikke særlig godt. Bare lige... Man kan godt save. Det kan den. Det er også kun 9x. Nej, jeg tror sgu ikke, den gør noget. Ja, nok. Ja. Ja. Man skal lige varmes op. Eller hvad? Hvis jeg får challenges... De er lige gennem. Nej. What? 2. Hvor mange den tager den? Mystisk. Jeg tager den der. Mystisk har været det samme som en anden en. Nu tager jeg highest volatility. Der er Aces, som var godt der. Shit. Og der var endda 40x. Ikke holy shit. Kom nu. Nej, hvis jeg kan få full på en anden måde med X'er. Det er huge. No way. Og så er der lort mega race. En til. Ej, Queen til hele vejen. Fuck, Queen til hele vejen, ikke? Jeg har været kæmpe. Og skal Hvad fanden sker der? skal en til, så tager jeg 10 spins. Jeg tager den mystisk. Jeg er en big baller. 15 spins. Nej. Lidt dårligere. Det er dårligt. Jeg har ikke engang, jeg har ikke set chill på. Nej. Jeg gider ikke engang se på det her. Hvis man kan få fisk her, ikke? Hvis en 8x, det kan være... Please, mate, please. Det er max win. Holy fucking shit. Det er max win, du gør det. Jeg tror ikke, den kan komme i første dog. No way, no fucking... Holy fucking shit. Uden X'er. Uden X'er. Hvad sker der? Ej, vi har fået fucking 15x. What? Holy shit. Mate, jeg havde fået bare 8x der, ikke? 8 gange 2.000. Det var max win. Ja, fedt nok dog. Ja, men der var lortesymboler. Jeg er ret sikker på, at det er den kan komme i første rail. Så jeg ved ikke, om du kan det spørge i videoen. Crazy. Den øvede mig low-key også. Lidt et eller andet her. Efter alle de lås.
trækker det der bare til at være over. Kan jeg ikke rigtig gøre så meget igen. Den havde faktisk været helt færdig med X. Nej. 3x også. Hvad fanden. Der var også gode Mega-Race der. Nej. Så er der 3 wilds til sidst. Det skal her der. Jeg synes, den kan ikke gøre noget. Okay. Jeg tager all day det her bare. Det var helt fair. Og jeg kan mærke, det er i dag, jeg vinder begge. Se, eksponentielt voksne der, ikke? Okay. 3 versus. Okay. Høj X. 9. Nice. Der er full line. 20. Nice. Hvad er det her? Hvor meget det? Won't it pay off, mand? Kom nu lidt, mand. Vi er ikke færdige. Vi er overhovedet ikke færdige. Holy shit. Holy moly. 6. Holy moly, please høj X. 6. Nej, kom nu. Sådan. 20. Nej, 20 har været så kæmpe. Hvor meget er det der? 20 havde været så kæmpe. Holy shit. Det havde været så kæmpe. Holy Fuck, man. shit. Ja. Jeg er stille. Ja, lyd i lejlighed. Kom nu lidt, mand. Og det er vigtigt. Det er vigtigt, mand. Se, Wanted-guderne, de hører mine bønner. De ved, jeg vil have nogle penge. Og jeg spørger også sødt. Hvis man treater et slot godt, så payouter den altid, ikke? Keep in mind. Quote of the day.